forsøger at lytte og tage vores brugere meget seriøst. Vi har ofte en Mit navn er Carsten Guldhammer, og du siger hende der krampen i baggrunden der, godt nok, at QXL de gør meget ud af deres kundeservice og sådan noget. Det vil jeg så gerne lige give en lille historie om, at det ikke er rigtigt. Jeg har været kunde ved QXL, indtil jeg blev smidt ud af deres auktioner, fordi jeg klagede over nogle ting. I et tilfælde, der var det en vandet sidder sælger, som solgte mig et batteri til en mobiltelefon, i en kælling eller sådan noget. Og jeg fik aldrig varen, og jeg fik heller aldrig pengene tilbage for det. Hun påstod, at hun havde sendt det, men det havde hun så åbenbart ikke. Og jeg fik aldrig lortet, som jeg har købt, og heller ikke vandet pengene tilbage eller noget som helst, selvom jeg klagede. Og jeg også klagede til QXL's kundeservice om, eller såkaldte kundeservice over det. Et andet tilfælde, der bød jeg, eller ville jeg have budt på en vare, som kostede 500 kroner. Og stillede et vandet spørgsmål, faktisk op til flere spørgsmål, til sælgeren, uden sælgeren gad at svare på det, eller sådan noget, sådan set. Og fik ikke noget svar før to timer før auktionen lukkede, hvor jeg ikke kunne nå at se det, eller noget som helst. I et tredje tilfælde, der handlede jeg med en støder, der kalder sig Olsen IT. Og der bød jeg på fire, altså nogle harddisk-kabinetter til 3,5-tommer harddiske, nej til 2,5-tommer harddiske på, hvad noget er. Hvor jeg på sådan nogle køb nu auktioner, fordi jeg bruger fire stykker af dem. Og jeg overførte pengene til ham. Og jeg ventede og ventede og ventede en uge. Og modtog ingenting. Skrev så til ham og pænt og spurgte efter, hvor han varende blev af. Så fik jeg det arrogante svar tilbage, om jeg bare give ham hans kontonummer eller mit kontonummer. Så skulle han nok returnere pengene, for han gad fandme ikke at handle med mig, når jeg snakkede til ham på den måde. Og det eneste jeg godt, det var, at jeg pænt spurgt efter, jamen, så hvor han bliver varende af, og nu har jeg sendt pengene til dig, så kommer der ikke noget tilbage. I alle tre tilfælde, der var noget klage til QXL's kundeservice, og fik ingen svar andet end den der behandling, at man bare bliver smidt ud som bruger, fordi man brokker sig. Så min konklusion er, at QXL, de er kun til for sælgerne, og ikke for os almindelige købere derinde. Det er min erfaring i hvert fald. Det var sådan bare lige det.